Når I skal fylde sand i jeres reagensglas, så kan I fylde cirka en tredjedel i. Men I kunne også lige prøve at beregne, hvor meget sand der faktisk skal puttes i røret, for at det lige præcis kan synke. Hvis I vil beregne, hvor meget sand der skal puttes i røret, I kan jo se det cirka en tredjedel her, så kan man jo eventuelt sige, jamen altså for at røret lige præcis skal synke, så skal det her veje lige så meget som det vand, der fortrænges. I kender jo Archimedes lov. Og det kan vi jo beregne. Hvis vi nu har reagensglasset her, så kan vi måle diameteren. Når vi har diameteren, så er det halve, det må være radius. Så kan vi beregne volumen af røret. Det er så pi gange r i anden gange højden, altså længden af røret, og så har I volumen. Når I har volumen, så kan I så finde ud af, hvad skal den samlede masse være. Og det gælder så, at volumen gange massefylden, det er den samlede masse. Men så skal I huske, glasrøret vejer også noget. Så hvis I lige vejer glasrøret og låget, og så trækker det fra herop, det har jeg kaldt m-rør, jamen så får I massen af sand. Så altså volumen af røret gange vands massefylde minus massen af røret, det er den mængde sand, som I skal afveje og putte i røret. Og så skal I huske at putte en lille smule ekstra i, for vi skal lige være sikre på, at den synker, når vi sætter vores sugerør på, som så vil holde det oppe.